Hvis du har en aften, og du er i det område, hvor jeg kommer forbi, så vil jeg godt tilbyde en aften med røverhistorier. Måske en lille smule løgn, men i hvert fald en masse morskab med nakkerhed. Så kom forbi. Det bliver et fantastisk aften, og jeg lover, det bliver sjovt. Og jeg lover, I kommer helt bag ved nakkerhed. Og måske også lidt bedre end det, jeg præsterer her med telefonen, som falder ned af træet. Vi ses derude i Danmark. Til nakkerhed, det uægte nakkerhed foredrag. Jørgen har jo også et, det er det ægte.